3, 2, 1, go. Ja, hvis vi har et amputeret kryds her, hvor der er kommet noget arvæv, og det er så efter 10 dage det her, så går man ind, vi siger, vi har et ar her, og vi går ind og mobiliserer lidt på arret, og her gør man det egentlig bare for at vedligeholde fleksibiliteten i huden, og undgå, at arret bliver stramt nedbundet. Så der går man ind og laver ligesom sådan lidt bevægelighed, sådan skiftevis. Og det skal selvfølgelig gøres efter, at sårskorpen er helet, og der er ikke noget tegn på sår. Så hvis det er efter 3 måneders tid, der går man så ind i stedet for, fordi der er arret stramt nedbundet, så der går man ind og ødelægger arret ved at lave det her igen, men der holder vi den så i 30 sekunders tid, og igen holder i 30 sekunder. Nu gør jeg det lige lidt hurtigt. Og det vil gøre ondt, fordi arret er stramt nedbundet, og man går ligesom ind og ødelægger arret ved at ophæve de her, eller ødelægge de her adherencer. Og ellers så skal patienten ligesom instrueres i, at de kan gøre det selv derhjemme, og det skal gøres flere gange dagligt, selvfølgelig efter behov. Og det er egentlig det. Man gør det for at undgå, at der kommer et stramt ar, som vil give gener nede i protesen.